Speak your peace, man, but you make it quick. Why can't we just all run and hide from all of this? 'Cause for all my planning, I'm gonna stay within. Godmorgen alle sammen. I dag der er det lørdag, og jeg har planlagt, at jeg i dag vil filme en vlog. Jeg skal på byggeren, altså ned til Ib. Og ja, så er det bare påskeferie, og derfor tænker jeg, hvorfor ikke? Jeg har i dag bare sådan en sort trøje på her, og så har jeg brune ridebukser på og 2 forskellige farver sokker, fordi jeg ikke lige havde nogen i samme farve. Nå, men i hvert fald, klokken den er 8:15, og jeg skal på byen klokken 9, så jeg vil lige gøre mig færdig, og så tager jeg afsted. Why can't you open up and try to let me in? 'Cause I'm feeling like I'm out of here. Then you come complicate things when I'm doing well. 'Cause it only fun is for you, girl. Okay. Nu har vi lige lukket givet hestene mad, og så skal vi lige blande noget vrap til dem, som de skal have ude på fronten. Det er koldt. Jeg forstår. Nu har vi lavet vrap, og vi er på vej ud på fronten med det. No, you never used to mind us like before. I can't say anything. You're keeping me under that. Am I really bad? Iber vil gerne ud. Men du er ude først. Værsgo, Chester. De går bare ud. Må vi se, hvem der kommer først. Jeg bare lige... Nå. Clara. Går du lige ind foran? Yes, nu, hvad er klokken her? Det ved jeg sgu ikke. Jeg tror klokken er 10 eller sådan noget. Deromkring. Og vi har lige spist morgenmad. Fuck, min telefon! Ikke filmet. Helvede klar. Og nu går vi ned og murer. Eller Clara gik. Men det gør vi altså nu. De små er gået i gang, så vi starter vist bare på at lave noget frem. No, you never used to mind us like before. I can't say anything. You're keeping me under wraps. Am I really bad? That embarrassing that you're keeping me under wraps. Catch a cab, you'll be home by 10. 'Cause I told you once, but now I'll tell you all again. 'Cause for all my planning, I'm the one with sin. Come on, just open up and try to let me. Hej Biber. Nu sadler vi op. Chile! You're making me violent, you're making me soft. You're making it easy, you're making it hard. Så er vi lige blevet færdige med at ride. Der er stadig nogle af de andre i gang, men mig vi har redet i lang tid. Og han er træt. Ja. Løj. Hej skat. Nå, han er bare kommet folk. Han var rigtig dygtig faktisk. Og meget blød i munden. Han har været meget hård her på det sidste, men i dag var han rigtig sød. Nu spiser han bare mad. Så er han fri. Nu har vi spist frokost, og vi lukker Pepsi ud først. Det er ret lang tid siden vi har reddet. Vi lukker Pepsi ud klokken den er også 14:12. Og nu skal vi til at lukke kaniner ud. Min pony! Jeg kalder den for en pony. Hvem er det? Pepsi. Godt hoved. Pepsi! Hej Pepsi. Vejret er blevet ordentlig luksus. Den kan ikke fokusere på vejret. Nå, men himlen den er blå, og Clara hun er glad, og livet det er bare godt. Du gør også, Clara? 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 Er livet ikke godt? Jo, men Pepsi gider ikke ud. I won't let you get your stars. I can't say anything. Hej. Ja, klokken er nu 15
16:55, og jeg er sådan set lige kommet hjem fra byggeren. Ja, jeg glemte at filme, efter at vi var ude hos kaninerne. Men ja, der skete heller ikke så meget mere egentlig. Vi spiste egentlig bare noget kage og lukkede hest ind. Så ja, jeg tænker egentlig bare, at jeg vil afslutte den her vlog nu. Der er ligesom ikke rigtig sker med hesterelateret lige nu, og det er egentlig bare ret kedeligt af det, der kommer til at ske. Så tusind tak, fordi det var, at I så med, og jeg håber, at I kunne lide den her video. Så husk at abonnere på min kanal og like videoen, hvis I godt kunne lide den. Og så ses vi bare i min næste video, ikke? Hej!